Hej og velkommen tilbage til endnu en video. I dag skal vi spille Minecraft med en af mine venner. Han hedder Thor. Og så skal vi bare spille. Nej. Fuck. Sådan der. Hvor er du henne, Thor? Okay. Har jeg 11 views? Hardcore. Wait. Hardcore, bro. Why? Hvorfor? Au. Ja. Nå, det var sidste gang. Jeg kedede mig. Sådan der. Irreplaceable. Sådan der. Nu kan jeg komme herop til ingenting. Gang med redstone der. Så er det 2% sådan der. Og så bliver vi har bare gjort, så det tager lang tid for det at nå herhen. Så her. Det her, det er en masse. Det tager lang tid. Jeg har bare tweetet, hvis jeg ville for at gerne se. Men da man lavede et restaurant her, så er der jo knap derhen. Så åbner døren lige herhen. Ups, der døde jeg næsten. Jeg går herhen, trykker på knappen. Nu så jeg det ikke lige for inden. Nu gik jeg lige ind igen. Det ligner lidt sådan golem. Fed. Jeg er en admin. Wait. Jeg er ikke admin. Du skal bare vente 3 timer, okay? For der er sådan en timer på, hvornår jeg må gå live. Jeg skal bare vente 3 timer. Så også kan jeg gå live. Er jeg admin? Hvad? Vent et sekunder. Hvorfor? For 100 kroner? Vil de have slået græs for 100? Okay. Jamen, så er jeg lige nødt til at komme tilbage. Men jeg gør lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt gøre noget, inden jeg kommer. Så jeg gør nok deroppe lige om lidt. Sådan der. Nej, jeg er ikke live. Fuck!
Så tænker jeg også lige at stoppe min recording her. Ses vi igen næste gang.